Kære mor og far, for næsten 20 år siden kom jeg ind i jeres liv. I sagde, at få mig var den største gave, I kunne forestille jer. Men der var noget galt. Jeres barn kunne ikke høre. Folk sagde til jer, at det måtte vi leve med. At vi måtte acceptere omstændighederne. Men det ville I ikke. I ønskede det bedste for jeres barn. Og tog en modig beslutning med en revolutionerende behandling. Et lille mirakel implanteret i begge mine ører. Jeg var kun 2 år gammel, men jeg husker stadig den dag, hvor lyd blev en del af mit liv. Dengang satte I scenen for mig ikke bare at kunne høre, men at tale, at lære, at udtrykke mig selv og at være i stand til at gøre det, jeg elsker. Tak, mor og far, for at give mig den største gave, I kunne forestille jer.